tissehullet. Jeg skal ned i tissehullet. Jeg filmer altså bare til info. Og jeg lægger det på nettet. Så skal jeg overhovedet ikke lægge det. Phoenix! Nej, godt indkald, du har. Hej, Phoenix. Hej. Er det godt, Phoenix? Kom, skal vi gå? Yeah! Hurra! Hej, Phoenix. Hvor ser han glad ud? Kan se, Phoenix? Han ser faktisk glad ud. Hvor er det?